Hej med jer, jeg hedder Morten Impenio. Det her er video nummer 5 ud af en serie, hvor vi arbejder med Azure Storage Blob Containers. Så hvis du ikke har set de 4 første videoer, så se dem først, så er du med i den rigtige sammenhæng. Vi har arbejdet lidt med det, der hedder Azure Storage Explorer. Vi har fået skrevet en lille bitte smule C-sharp-kode, som kunne oprette en folder. Så det, der er vigtigt at forstå, det er alt, hvad vi kan gøre inden for Microsoft Azure Storage Explorer. Alle de muligheder, vi har for at oprette containere, uploade filer, downloade filer, slette filer, rename filer osv. osv. De muligheder har vi også fra kode. Så det vil sige, hvis vi får en forståelse for alt, hvad vi kan herinde i Azure Storage Explorer, så har vi de samme muligheder, hvis vi for eksempel laver den mobilapplikation, jeg talte lidt til tidligere. Altså, vi tager udgangspunkt i, at vi skal have lavet en mobilapplikation til amatørfotografer. De vil gerne have et eller andet socialt netværk, hvor de kan uploade egne billeder, så de slipper for at have dem til at ligge på deres telefon. Men måske også, hvor de kan dele billeder med hinanden. Måske kan de oprette venskaber, så hvis man finder ud af, at man er amatørfotograf fra Esbjerg, og der findes en anden amatørfotograf fra Esbjerg, så kan det være, at man vil knytte et venskab, og man vil begynde at dele nogle billeder, man har taget i samme lokationer. Eller hvad ved jeg. Tænk selv nogle scenarier op. Det jeg vil vise her, det er, lad os nu sige, at vi havde et behov for, at de her brugere på min applikation, de også skal have mulighed for at oprette en profil. Og til det, der kan de også lige, I ved, når vi udfylder det her flow, hvor vi indtaster vores navn og e-mailadresse og telefonnummer, eller hvad det nu hører til vores profil, så har vi også mulighed for lige at uploade et profilbillede. Så kunne man jo have en blob-container til sin IT-løsning, der hedder, jeg kalder den Profile Images. Så lad os prøve at se, om vi kan få uploadet en fil herind til. Så jeg starter min Visual Studio løsning, som jeg havde den, som vi forlod den sidst. Så prøv at få lavet en folder eller en container, en blob container, der hedder Profile Images, og så have udgangspunktet i den samme kode, som vi havde før. Så vil det jo typisk være sådan, at når man opretter sådan et profilbillede, så vil den bede om at hente et billede lokalt. Det kunne også være på en computer eller på den her mobilapplikation. Så vil der være en mulighed for, at man kan trykke på en knap, og så kan man navigere rundt, finde det profilbillede, man nu engang har på sin egen computer eller på sin mobiltelefon. Så lad os igen tage udgangspunkt i det. Så for at vi nu ikke skal programmere hele den her funktionalitet til at trykke på en knap og kunne browse sit eget stisystem, sin egen computer, så hardkoder vi den del, hedder det. Så vi laver en string, og så kalder vi den local file path. Så stien til det her billede, jeg vil uploade. Og jeg har hentet et billede ned i min downloads folder. Så jeg har bare taget et billede, som det er ikke et profilbillede, det er bare nogle blade. Men princippet er jo det samme. Så hvis jeg nu tog stien hertil og sætter ind her. Jeg laver lige sådan en snabelag først. Og det er fordi, at jeg ved, at min sti den indeholder sådan noget, der hedder et backslash. Og det her snabelag, det kan lige hjælpe med, at det her backslash bliver forstået korrekt. Så jeg angiver den her sti. Så skal jeg lige have navnet på min fil hernede. Det kopierer jeg også lige. Bum. Sådan der, og så hed den list.jpg. Det fik jeg ikke lige med, da jeg kopierede. Sådan der. Så har jeg hele stien til min fil. Hvis jeg har den, så kan jeg faktisk lave noget, der hedder en blob client. Den kalder vi blob client. Så igen, så har jeg variablens type her. Det kunne være string, det kunne være container client, det kunne være blob client. Og det her, det er bare navnet. Og jeg navngiver det bare sjovt nok næsten på samme måde, bare med et småt bogstav. Men navnet her kan I også kalde klient med K, eller hvad ved jeg. Så det er egentlig bare navnet, selvom der er et sammenfald, så skal I ikke lade jer forvirre af det. Det er bare fordi, jeg kalder stort set altid mine variabler noget, der minder rigtig meget om typen på min variabel. Så blob client,
der bruger jeg så den her container client, jeg havde. Nu skal vi holde tungen i munden. Jeg lavede en container client heroppe, som jeg hentede ud fra et container name. Så min container name, det skal jo ikke være den her nye GUID mere. Nu skal mit container name være, hvad kaldte jeg den? Profile images. Så jeg laver om mit program, så vi fjerner lige det her container name. Bum. For jeg vil ikke uploade noget mere. Jeg vil gøre noget andet. Eller jeg vil ikke bruge det her, jeg vil ikke lave en container mere. Det var det, jeg vil sige, som har den her GUID. Jeg vil derimod gerne kigge ned i en container, der hedder Profile Images. Så det bliver min container client. Jeg har min local path. Når jeg så har min blob container client her, så kan jeg trykke punktum. Så får jeg nogle muligheder. En af dem hedder Get Blob Client. Den vælger jeg. Så kan jeg, jeg kan lige prøve at sætte de her parenteser igen, så kan jeg se, det her, det bliver mit blob name. Så det bliver altså navnet på den her fil, jeg forhåbentlig får uploadet. Så det kunne jeg jo give et eller andet unik navn, sådan jeg er jo sikker på, at der ikke bliver uploadet 2 billeder, der havde samme navn. Nu prøver jeg bare lige for demonstrationens skyld at give den et navn, der hedder, så det kan være Jens Hansen profile img et eller andet .jpg. Så det er egentlig, jeg har billedet, jeg gerne vil læse her, og jeg kunne godt have kaldt den præcis det samme her. Nu prøver jeg bare lige at lave navnet om hernede, så I kan se, at det bliver altså det navn, den får forhåbentlig, når jeg får uploadet noget. Så har jeg den del med. Så skal jeg bruge noget, der hedder using. Og så bruger jeg noget, der hedder en file stream. En fil, den indeholder noget, der hedder en file stream. Og den kunne jeg kalde upload file stream. Og den sætter jeg lige med file dot. Det kunne den ikke lige finde ud af. Jeg skriver file dot open read. Så jeg vil godt åbne og læse noget. Det jeg gerne vil åbne og læse, det er filen, der ligger på min local file path. Visual Studio indikerer noget med rødt. Der er noget, den ikke forstår. Den ved ikke, hvad en file stream er. Jeg sætter lige cursoren her, klikker på den lille pære og vælger system.io. Using system.io. Så ved den pludselig, hvad en file stream er, og den ved, hvad en file er. Så nu ser min linje fin ud. Visual Studio forstår den, antager jeg. Det næste, der står await, det er igen det her med at køre asynkront. Når man kører asynkront, så kan man awaite noget. Jeg vil ikke komme dybere ind i det nu. Det er ikke en video om asynkron programmering, men det er altså det betyder. Så det behøver vi ikke forstå i detaljer lige nu. Blob client. Jeg vælger upload asynkront. Det jeg gerne vil uploade, det er min upload file stream. Det er den her, hvis I forestiller jer en strøm af data. Og den skal lige have en boolsk værdi, som hedder true. Så hvis vi laver linjen sådan her. Når vi åbner en file stream, så skal vi huske at lukke den igen. Sådan der. Sådan er det med mange ting inden for programmering. Hvis man arbejder op mod databaser, så er man måske også vant til at åbne en connection string, så skal man huske at lukke den igen. Og her, der åbner jeg en file stream, så den skal jeg lige huske at lukke igen. Så burde jeg faktisk være kommet i mål, mindre jeg har lavet nogle fejl. Det kan nemt ske, at jeg har lavet nogle fejl. Der er trods alt ved at være lidt flere kodelinjer og lidt flere variable navne og ting og sager, hvor tingene kan gå galt. Men jeg prøver lige. Der skal altså være en sammenhæng, det er jo vigtigt, mellem den her blob container, navnet her. Og jeg kan allerede se, at jeg har skrevet images med stort i, så lad os lige prøve at se. Det gjorde jeg ikke her. Det vil jeg lige have rettet til, så jeg undgår, at den kan blive forvirret over det. Sådan der, så tror jeg, det er mere korrekt. Jeg mener, at de skal angives med småt, de her container, blob containers. Så gør lige det. Jeg trykker Ctrl F5.
Og så får jeg en fejl herover. Der er nogle ting, den ikke kan finde ud af. Det er sådan set meget fint, fordi så får I også lige set, hvordan jeg fejlsøger den her fejl. Hvis jeg scroller op her i mit vindue i toppen, så kan jeg se, at den kaster det, der hedder en unhandled exception. Den siger, the specified container already exists. Og jeg har lavet en helt tåbelig fejl. Jeg har jo bedt den om at oprette en container her i linje 16, som hedder profile images. Og den har jeg også oprettet herindefra. Så jeg skal kun oprette den et sted. Jeg prøver lige at slette den her container. Så tror jeg, det virker. Eller at jeg i hvert fald i det mindste får en anden fejl. Så jeg kører lige min løsning igen. Og får et konsolvindue åbnet op her. Og så får jeg sørme en anden fejl. Den siger, the specified container is being deleted. Try operate. Nå, det er fordi, jeg glemte at lukke mit konsolvindue. Så nu får I masser af fejl. Jeg lukker lige mit konsolvindue. Tjekker, hvordan min løsning ser ud herinde. Refresher mine containers. Så skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke har den her personal documents. Jeg kan se, at jeg har 2. Jeg har endda en, hvor jeg har skrevet det med i. Nu sletter vi lige de her. Yes. Og sletter den der. Yes. Sådan. Nu har jeg hverken personal documents eller personelle documents. Jeg tager min løsning igen, så kigger jeg lige. Det var ikke personal documents. Det var profile images, jeg arbejdede op mod. Den har jeg i hvert fald ikke. Så nu beklager jeg lige forvirringen. Det jeg forventer, der sker nu, det er, at jeg får oprettet en container, der hedder profile images. Jeg får hentet min lokale fil som en stream. Og jeg får uploadet den her fil i den her linje 24. Lad os prøve at se, hvordan det kører. Ctrl F5. Nu får jeg et vindue, der ser meget pænere ud. Den siger exited with code 0. Press any key to close the window. Jeg trykker på en key. Jeg går ind og kigger i min løsning. Refresher. Højre klikker på blob containers og refresher. Så har jeg en container, der hedder profile images. Og i den, der har jeg en fil, der hedder Jens Hansen profile img.jpg. Den prøver lige at downloade. Og smid du bare den i download-folderen, tænker jeg. Bum. Så ser vi, hvad der bliver downloadet. Det skulle jo så helst være det her billede, som godt nok forestiller nogle blade. Så i min downloads-folder har jeg nu en fil, der hedder Jens Hansen profile img. Den dobbeltklikker jeg på. Så har jeg sørme downloadet min fil. Så det jeg har fået løst i min kode lige nu, det er, jeg har min connection string. Jeg laver en blob service client baseret på den her connection string. Det vil sige, jeg har en client, jeg kan bruge, som har adgang til den her storage account. Så laver jeg en blob container, som hedder profile images. Jeg angiver stien til et billede, der ligger på min lokale computer. Jeg siger, lav en blob client, og den skal have navnet Jens Hansens profile img.jpg. Brug det, der hedder en filestream til at åbne det billede, som ligger på den her sti. Local file path, det var den her sti. Når du har fundet det som en stream, du har det her billede i hånden som en stream, siger mit program, så skal det uploades til min blob client. Og min blob client, det var den jeg havde her, hvor jeg sagde, at den skal uploade det med navnet Jens Hansens profile image. Og så lukker jeg min filestream. Se om I kan få det til at virke, så ved I, hvordan I opretter containere, og hvordan I kan hente filer lokalt på jeres maskine, og hvordan I kan uploade dem. Held og lykke med det.